bedste start på en ny dag. Godmorgen. Ingen morgen uden lyden af Sydfyn. Godmorgen Radio med Diablo. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Kommunalbestyrelsen på Langeland har besluttet at nedsætte et udvalg om borgerinddragelse. Udvalget skal bestå af 5 politikere og 7 borgere. Og udvalget skal komme med forslag til, hvordan der kan tænkes mere borgerinddragelse og aktiv demokrati ind i kommunalbestyrelsens arbejde. Udvalget skal også komme med forslag til, hvornår forskellige former for inddragelse giver mening i forhold til kommunalbestyrelsen og fagudvalgenes arbejde. Medlemmer til kommunens nye borgerinddragelsesudvalg søges, og det er altså blandt andet med en åbningskonference nu her på mandag. Og nu har jeg fornøjelsen af at byde rigtig hjertelig godmorgen og velkommen her i studiet til Lisa Pihl. Du er socialdemokrat og sidder i kommunalbestyrelsen. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og så dig, Gerhard Rosing. Du er jo har siddet i sådan mange forskellige fora, har blandt andet været i folkeskolen, og er i den her sammenhæng, kan man bare sige, en interesseret og engageret borger. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Lad mig starte med at spørge dig, Lisa. Hvad er det i kommunalbestyrelsen for tanker, I har gjort jer om borgerinddragelse? Jamen, borgerinddragelse er jo vigtigt og noget, vi i hvert fald i Socialdemokratiet har arbejdet med i de sidste 4-5 år. Og det har været helt fantastisk skønt i den her kommunalbestyrelse at finde lydhør for, at nu skal vi til at inddrage borgeren på en anden måde. Jeg synes jo, der er 3 væsentlige pointer i forhold til at inddrage borgeren. For det første, så giver det en bedre kvalitet, fordi at borgerne er med til at kvalificere det rum, man er i forhold til beslutningerne. Det kan også give nytænkning, ting som politikerne aldrig nogensinde har tænkt på. Og så skulle det også gerne give noget ejerskab i forhold til borgerne og den politik, der bliver ført på Langeland. Ja, for man hører jo så tit om politikerlivet. Er det også en af måderne at bekæmpe det på? Altså, det er ikke lige det, vi har spurgt om, men det vil jeg da håbe, det gør. Vi skulle meget gerne komme tættere på borgerne, og borgerne skal være med til at kvalificere de beslutninger, der er på Langeland. Så er det den, der vil sige, altså, vi stemmer jo hver 4. år om hvem der skal sidde i kommunalbestyrelsen. Det er jo jeres arbejde, det må I bare passe selv. Jamen, det er da også forstået på den måde, at det er os, der tager beslutninger. Men borgeren kan være med til at kvalificere de her beslutninger på en rigtig god måde, sådan så vi får et borgerrelateret politisk sagsfremstilling, hvis man kan sige det sådan på Langeland. Hvad betyder det for jer politikere at høre, hvad menigmand synes, skulle jeg til at sige? Jamen, borgeren har jo nogle holdninger og nogle meninger og nogle løsninger, som vi overhovedet ikke har tænkt på. Og vi kan jo også få afprøvet de løsningsforslag, vi har, om det er okay, eller vi skal i en helt anden retning. Gerhard, du er jo en af dem, som er engageret og interesseret i det lokale samfund, men som også synes, at tiden er kostbar og jo ikke hopper med i hvad som helst. Og jeg ved, du går til mødet nu her på mandag med et åbent sind, men du er slet ikke sikker på, at du overhovedet skal være med. Nu du ser, hvad der er først, ikke? Jeg synes da, at jeg skylder mig selv og politikerne, at vi er åbne over for den indbydelse, vi har fået. Altså, jeg har ikke lagt mig fast på forhånd. Jeg synes, det er et spændende bud, der er på konferencen. Og jeg synes generelt, at det er en fantastisk god idé, at vi bliver inviteret som borgere til at drøfte med politikerne borgerinddragelse. Jeg er også sikker på, at der er et rigtig stort potentiale i vores kommune. Borgerne er super aktive faktisk. Der er rigtig mange frivillige, der er rigtig mange ildsjæle, og der kommer rigtig mange til de arrangementer, der sådan generelt bliver lavet i vores kommune. Jeg tænker tilbage på valgkampen, hvor det her tema blev lanceret, og alle de valgmøder, der var rigtig mange valgmøder i Langeland Kommune, og der var rigtig stor deltagelse til dem alle sammen, og der kom en fin dialog imellem kandidater og borgere. Hvis vi kan få det til at fortsætte, så er vi et godt stykke af vejen. Så er der de socialt udsatte, de svage borgere. Det er jo nok ikke dem, der har overskud til at være med i sådan et borgerinddragelsesudvalg. Hvordan sørger man for os at høre deres stemme? Jamen ser du, det er jo noget af det, vi skal lave i det her borgerinddragelsesudvalg. Det er jo at finde parametre for, hvordan inddrager vi borgerne. Og så kan det godt være, at vi skal til at være opsøgende det ene eller det andet sted. Og der er mange forskellige måder, man kan gøre det på. Men må ikke, at borgerne også har nogle idéer til, hvordan det kan gøres. Fordi det er rigtigt, vi skal jo hele vejen rundt. Og det er altså på mandag, der er første møde, og det handler altså om, hvad det er, borgerne kan bidrage med, og hvem der gerne vil være med. Det skal vi tale om lige om lidt.
Jeg har fortsat besøg her i studiet af Lisa Pihl fra Socialdemokraterne på Langeland, og så Gert Rosing, du er borger, og måske er jo altså snart med i borgerinddragelsesudvalget. Det handler om arrangementet, der løber af stablen nu her på mandag, hvor man sådan helt kort kan sige, at ideen er, at borgerne får mulighed for at melde ind til politikerne, hvad det egentlig er, de synes, I bør arbejde med, ikke? Jo, først så skal vi selvfølgelig høre, sådan, hvad er det, der foregår i Danmark. Vi skal ikke ind i en bestemt kommune eller lignende, fordi vi gør jo rigtig mange ting allerede på Langeland. Men sådan overordnet, hvad er det, der er ved at ske i Danmark omkring borgerinddragelse? Og så skal vi jo også have hørt borgerne. Hvad er det lige præcis, borgerinddragelse handler om for dig? Og de, alle de input, vi får der, dem skal vi have med tilbage i udvalget, som selvfølgelig også vil være at have en chance for, at man der kan skrive sig op til at være med i det her udvalg. Og så bliver der selvfølgelig 7 borgere udvalgt. Så hvis der kommer 70, er der selvfølgelig nogen, vi må skuffe. Det er klart. Arrangementet bliver holdt nu her fra kl. 17 til 20 på mandag. Det er på Ørstedskolen, som man jo må sige om noget, har samlet Langeland. Hvordan i forhold til borgerinddragelse, fordi der er jo lidt længere til Rudkøbing fra Lohals og Bagenkop end fra Østergade. Hvordan sørger man for at få hele øen med? Ja, lige præcis på det her møde, der holder vi kun ét. Men når vi nu skal i gang med det her, i det her udvalg i forhold til, så er der også den geografiske forskel, at vi skal have en del af. Altså, når vi for eksempel skal have en planstrategi ud, måske til et borgermøde, er det så 3 borgermøder, vi skal holde? Eller hvordan skal vi gøre det her? Er det nogle specielle institutioner, vi skal besøge, eller hvad? Det er det, borgerinddragelsesudvalget skal lave i første omgang. Sådan så er udvalg og kommunalbestyrelse kan gøre brug af det her katalog fremadrettet. Jeg har 2 ting, jeg gerne vil sige i den her forbindelse. For det første, så er vores geografi selvfølgelig en udfordring. Jeg vil gerne nævne Strynø som et eksempel. Fordi det er faktisk nemmere for borgere på Strynø at komme til Rudkøbing, end det er for borgerne på Strynø at komme til Sydlangeland. Det skal vi også lige huske. Man skal afbalancere det hele tiden. Jeg kan huske, at jeg var med i et projekt, hvor vi skulle være med til som borgere at formulere vores kulturpolitik. Og der blev lavet 3 møder, og der var godt besøg på de møder, og det var rigtig spændende at få lov til som borger at snakke med de øvrige borgere om, hvad synes jeg, at vores nye kulturpolitik skal indeholde. Og jeg kan se i det resultat, der kom ud af det, at det faktisk blev hørt. Og det synes jeg, der er et lille eksempel på det, som Lisa siger, vi prøver jo, har jo prøvet i forvejen. Den anden ting, jeg gerne vil nævne, det er, at selve begrebet, det stiller jo også nogle krav til, at vi skal prøve at rumme, hvad er det egentlig, der forstås ved borgerinddragelse. Og der glæder jeg mig altså til at få et input på den tredje. Fordi det er jo et vidt begreb, uden nogen egentlig fast definition. Og jeg synes, at det er vigtigt for os på Langeland, det vigtigste for os på Langeland, det er at finde vores udgave af begrebet borgerinddragelse. Det må vi hjælpe hinanden med. Fordi det ligger ikke fast nogen steder. Man kan ikke slå det op og så se, det er det, der er definitionen. Det afhænger af de lokale forhold. Og der er vi jo sådan set eksperter. Men er der også et udtryk for, at mange kommuner går fra en myndighedskultur til en partnerskabskultur? Ja, det er jo nok, men myndighedsarbejde kan du aldrig tage fra en kommune, og du kan heller ikke tage beslutningskompetencen fra en kommunalbestyrelse. Men derfra til bare at lade borgere være borgere, hvorfor ikke bruge deres ressourcer ekstraordinært godt til at kvalificere beslutningerne, til at nytænke og til selv at få ejerskab til deres egen kommune? Og det er altså mandag fra kl. 17, det løber af stablen på Ørstedskolen, og jeg skal lige sige, at man jo altså kan ansøge om at komme med i udvalget. Udvalgelsen sker med fokus på blandt andet kompetencer og så erfaring i forhold til borgerinddragelse. Her til sidst, hvis I begge to skal give et skud på, hvorfor man skal komme på mandag og være med. Jeg kan se, at du er klar til at melde ind. Man skal komme på mandag for at høre det oplæg, der bliver givet, for på den baggrund at kunne forholde sig selv til, at det her er noget, jeg har lyst til at være med til. Og så vil jeg gerne sige helt generelt, at det her, det stiller krav til os alle sammen. Det stiller krav til politikerne. Det stiller krav til forvaltningspersonalet. Det stiller krav til os som borgere. Hvis vi vil noget med det her, så må vi alle sammen gå ind og tage fælles del i det. Og så til en bemærkning til det, som du sagde, man kan selvfølgelig ikke delegere ansvar. Ansvaret ligger hos dem, vi har valgt,
og som vi vælger hver fjerde år. Og det ansvar kan ikke delegeres. Det er indflydelsen og påvirkningen og påtagende sig en del af opgaven. Det er det, vi skal være med til. Det var en god salgstale. Hvad med mig, Lisa? Jeg kan jo ikke gøre det bedre, end Gert har gjort her. Men jeg kan kun opfordre til, at man skal møde op, hvis man overhovedet har en lille smule engagement i og synes, at man skal inddrages i det politiske arbejde med at tage beslutninger eller lave politikker eller lignende fremadrettet, så møde op og være en del af det på mandag. Og herfra lyder opfordringen altså også, hvis du lider af politikerlede, så er der en god kur. Deltag. Borgerinddragelsesmødet er på mandag kl. 17 på Ørsted Skolen på Langeland. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.